Ja, så skal vi have en til at vise det her på tavlen og forklare det. Ja, hvem skal det være? Freja, kom herop. Enhver begivenhed i livet, som vi finder truende, svær at håndtere eller som belaster os, kan være en mulig årsag til stress. Det er din hjerne, der bestemmer, hvad stress er. Det vil sige, det er din oplevelse af de begivenheder, du kommer ud for, som bestemmer, om det er en stressfaktor for dig eller ej. Det er den måde, du tænker om situationen, der stresser dig. Populært sagt er det ikke, som du har det, men som du tager det. Tanker, forventninger og ambitioner sætter dine egne forventninger til dig selv, dit arbejde, din familie, dine fritidsinteresser, for højt ambitionsniveau i forhold til, hvad man vil, skal og kan. Vores tanker og livssyn, negativ tænkning og bekymringstendensen, blandt andet med hensyn til vores evne til at kunne løse situationen. Men også i forhold til, hvad vi tror andre tænker og forventer af os, er en stor rolle for udviklingen af stress.